Det bedste ved at arbejde som leder i Fødevarestyrelsen, det er, at jeg har stor frihed og fleksibilitet i min ledergerning, og så arbejder jeg i et rigtig, rigtig godt lederteam. Der er højt til loftet, der er en god stemning, der er tillid og fortrolighed i ledergruppen. Det betyder rigtig, rigtig meget. Der er så stor en faglighed i Fødevarestyrelsen. Den er meget, meget inspirerende, og man kan lære helt utrolig meget af helt utroligt dygtige folk. Ambitiøse medarbejdere, som gerne vil noget fagligt med deres arbejde. Og så er der rigtig gode muligheder for faglig sparring og udvikling som leder, både personligt og fagligt. Det bedste ved at arbejde i Fødevarestyrelsen er, at der ikke er 2 dage, der er ens. Vi har mange virkelig spændende opgaver, og vi er gode til at løse dem i fællesskab. Hardcore sat op, så de vigtigste egenskaber som leder er for mig at se evnen til at lytte, det er evnen til at formidle, og så er det evnen til også at eksekvere. Vi skal selvfølgelig videre med de mål og opgaver, vi har. Nogle vigtige lederegenskaber er evnen til at tage nødvendige beslutninger, også selvom beslutningerne kan være svære. En anden vigtig ting er evnen til at føle empati og lytte til medarbejderne. Også nogle gange at kunne høre det, der ikke bliver sagt, for at sikre, at vi trives. Man skal have mod til at udfordre den retning, der er givet, og den skal udfordres både nedad, til siden og opad, for at vi kan få et godt resultat, og for at vi kan få vores fagligheder i spil. En vigtig egenskab for mig er at have blik for, at man ikke behøver at behandle alle ens, men møder dem der med de forudsætninger, som de kommer med. Og det synes jeg, det er vigtigt at have et blik for. Noget, der er rigtig, rigtig vigtigt for mig, det er ærlighed i kommunikationen. Uanset om det er over for medarbejderne, over for mine medledere eller over for min chef eller andre samarbejdspartnere, så skal man vide, hvad det er, man får, når man snakker med en leder eller man snakker med mig.